Hej, i dag der vil jeg vise jer en bomber, som kommer fra Case, Case med Z i stedet for S, og det er en bomber ud af hårdt plast, det ved jeg ikke om I kan høre. Den købte jeg for noget tid siden, og har haft den faktisk et stykke tid nu, og har brugt den rigtig meget på min iPhone. Jeg havde lavet en lille afstemning ind på min hjemmeside, hvor at man kunne stemme om hvilken case eller bomber jeg skulle prøve at købe, og hvis du ikke lige har set den, så kan du se den lige her, hvor at du så kan se afstemning, og der var kommet flest på den. Godt nok ikke så mange der har stemt, men der var nu flest på den her. Den valgte jeg så at købe, og den koster cirka 120 kroner, mener jeg, inklusiv fragt fra Case selv. Og det er en rigtig smart en. Den kan ikke sættes på ved at man bare sådan kan udvide den rundt i hjørnerne, ligesom på gummi eller silikon bombers. Men den her, der åbner man den simpelthen. Den har sådan en lille låsemekanisme, den her. Jeg kan lige prøve at se, om jeg kan fange det til en gang her. Hvor at, I kan se her, at den låser simpelthen ned med sådan 2 huller, og det sidder faktisk ret godt fast. Så man er, det er ikke sådan, så den lige pludselig rører ud, og den mister grebet rundt om iPhone. Kan lige vise dig et lille logo der. Og ellers så hernede, der er der til og et lille logo der, Case, som I kan se, med Z. Og hernede er der til de forskellige cutouts. Det lille hul der, det er så man kan sætte en snor i, og så forbinde den med lyd. Hullet her, sådan, så den kan hænge fast, og så kan man så bruge den, så den kan hænge rundt om halsen. Og et stort cutout heroppe for til hvad det hedder, til volumen, og så herop til jackstick og hvad det hedder, tænd og slukner. Men nu vil jeg lige prøve at montere det, og som I kan se, så ligger der en lille rød dut her. Skal vi simpelthen gider fokusere, sådan der. Og det er simpelthen fordi, at man kan vælge at skifte mellem de to, sådan så det kommer til at se lidt anderledes ud. Der er selvfølgelig forskellige farver inde på deres hjemmeside, og jeg tror faktisk, at hvid, det er generelt det er en, der går igen, og så den røde, den hører så lige til den grønne her. Men den er egentlig meget simpel at sætte på. Man lister den bare lige rundt udenom her. Sådan der. Så kan I se, så sidder den faktisk på. Så vil vi bare sætte den røde på, og så trykker man bare den her ned, sådan. Og så sidder den faktisk på. Og ja, den fungerer super godt. Jeg kan lige prøve at vise her cutoutsene her. Der er rimelig stor cutout her til lydløsknappen og til hvad det hedder, volume knapperne. Så hernede er der, jeg synes simpelthen det er, ja, hvad kan man sige, perfekt skåret. Undtagen lige hvis man skal komme til skruerne, men altså der skal man jo have den af alligevel, den her bomber for at kunne tage bagcoveret af for eksempel. Men perfekt cutout til lyd og mikrofon og til 32 pin connector. Så er der den lille hvad det hedder, låsknap her, og så er der tænd knappen her, og så er der jackstick og den ekstra mikrofon. Og ja, bagpå, jeg har lige et guldcover på lige for tiden, så det er ikke det originale, men så virker den da i hvert fald også med originale bagcovers, og jeg har selvfølgelig også haft den på den originale, hvor den virker fint. Og ja, den går rundt i kanten her, og der er table design på, hvis man kan kalde det, hvor man kan lægge den sådan der, uden at den tager bordet. Det møder ikke skærmen, det møder kanten her rundt om, så der kan man snilt lige lægge den sådan der, eller selvfølgelig sådan der. Men ja, en lille hurtig hvad kan man sige, fremvisning af coveret her for Case, og den hedder Thin Edge Frame Case, og det er jo simpelthen fordi den er ultra tynd herude rundt i kanterne. Og ja, men tjek det ud, Cases hjemmeside. Jeg laver et link til det hernede. Så men husk at tjekke iFilippo ud, og ja, der kommer mere fra mig. Kan I have det godt.